Hej så folkens. Beklager, det er så lang tid siden, at der sidst har været noget ude. Men det er fordi, at jeg har ikke haft så meget lyst til at optage lige for det seneste. Men ja, vi er altså tilbage nu med noget mere. Og ja, jeg håber, I er glade for at have tilbage med noget mere. Altså, det er jeg i hvert fald. Og det håber jeg selvfølgelig også, I er. Det er bare her for det seneste, der har bare været så godt vejr, og jeg har bare ikke orket. Undskyld det, jeg siger nu. Men jeg har bare ikke orket at optage. Og ja. Det er min score. Det var 3 gange 0 kills. Undskyld, en copyright. Enemy kill. Okay, jeg fatter ikke lige, hvordan jeg kan få ham der, men ja. Så længe spillet er meget livligt. Og hvis jeg ikke allerede har sagt, som jeg nok har, men det er i hvert fald Tactical Invasion, vi spiller. Og det er Random Gaming episode 5, mener jeg vist nok der. Ja. Okay. Helt ærligt, sniper. Kan lige blive dårligere? Ja. Whatever. Oh! Homo! What fuck er det nu, man går ind og skifter åben? Og skifter banner. Jeg har ikke spillet det, jeg spiller 100 år. Spil. Nå, lige meget. Wow! Damn. Jeg skal bare skynde mig at skifte pistol og så. Like om den vej. Jeg prøver at bruge pistolen. Det kan være det går. Okay. Jo, jeg prøver at bruge pistolen. Det kan være det går bare en lille bitte smule bedre. Ja, se der. Ja, okay. Ikke. Og jeg tror, den har blevet... Den her video har været i gang 5 minutter nu. Jeg er ikke sikker, men ja. Jeg har nemlig glemt at sætte min timer til, så... Ja. Men jeg skal i dækning. Går lige hen over hurtigt. Wow! Shit, det var til på en sniper. What? Hvis jeg tager Scorpion der, så er han død. Sådan kan det jo gå, at man laver en lille fejl, ikke også, Simon? Ja. Men skriv endelig, hvis der er noget, I gerne vil se. Altså... Også venner, familiemedlemmer, familie, et
forslaget. Og så, hvis der er nogen... Altså... shit. Og hvis der er nogen af dem fra klassen, der ser med, som der nok er, så kan det være, at I må være med i en video. Og det kan også være, at at senere gerne vil have det. Men skriv ind, hvis I vil være med i en video. Altså, det kan være, at der er ingen, der kommer til at se det her, men... ja, whatever. Og... ja, vi spawner lidt lort sted lige nu. Jeg prøver at komme ind bag dem. Altså sådan, så jeg kommer ind herop. Og så skyder dem. Se? Så gør det helt meget nemmere. What? What the fuck? Hvad jeg hader, når der kommer nogle andre lige ud længere. Nej, vi fik da 2 kills. Selvom det ikke er noget, men... ja, okay. Jeg har seriøst et problem lige nu. Okay. Hvordan? Realistisk spil. Bum. Nu skal jeg lige... okay, jeg synes, det var svinet. Der er en der. Holy fuck, der slår mange dernede. Hvad er nummer? Nå ja. Okay. Men så vil jeg i hvert fald sige tak for, at I gad at se med, folkens. Og håber I nåede videoen. Og hvis I kunne lide videoen, så vær sød lige at smile, like eller subscribe. Det vil hjælpe min kanal rigtig meget. Så ja. Ses. Hej.